espresso, der tørrer den her. Så er du fart på den. Den kommer også op af vandet, den er 40. Der kommer en bagfra der også nu. Ja, var der ikke det? Jo, den er lige omkring der nu. Jeg kan ikke se den vand, der lukker. Den anden, den står lige her. Ja, jeg har desværre ikke så meget vidvinkel, så vi kan få det hele med. Hvorfor elektrofiske? Vi kan bare tage den her. Og den er 81 cm. Okay. Så er det større den anden. Nu er vi slidt på fingrene. Ja. Den er vi stå for. Ja, vi kører. Jeg rykker den op. Sådan her. Ja. Den har sådan små. Så gør den det. Jeg skal lægge hende lidt. Det besgenerer hende jo ikke. Hvad siger længden på den? Ja. Elfisker uden el. Halen er skåret væk her. Er den skåret væk? Åh, ja. Den er med.